Vi er to uger weekend, og vi er medlem af DMF, dels på grund af deres forsikring. Vi har alt det her lort forsikret ind hos DMF, og det er rigtig fedt at vide, hvis der nu skulle ske noget. Og så har vi haft rigtig, rigtig stor glæde af Michael Højrises juridiske rådgivning i forbindelse med kontraktforhandlinger. Og i et enkelt tilfælde, som var lidt mere alvorligt, men det vil vi komme med. Vi ikke nævne nogen navn. Vi har også rigtig rart. Ja. Så, Det er et dejligt sted og en dejlig rygdækning at have.